der er de her horn. Og det er ikke kun for, at de skal være smukkere at se på, det er de også, og det er ikke for, at de skal stange hinanden. Det gør de, hvis man ikke giver dem gode forhold, men det, der er primært grunden til, at køerne skal have hornene, ikke bliver afhornet som kalve, det er, at hornene har betydning for koens hele fordøjelse. Det er faktisk en del af koens bihulsystem. Det her hulrum, der er inde i sådan en knogle i et kohorn, er med til at regulere køernes fordøjelse. Og det afspejler sig faktisk også i mælken. Så når vi har den her biodynamiske mælk, så kunne vi sådan set godt kalde det en hornmælk. Fordi den kommer fra køer, der har horn. Ydermere så er det også en mælk, som kommer fra køer, der bliver fodret med hø. Kun hø, ikke en silage, om vinteren. Og det har også en betydning for både mælkens smag og mælkens kvalitet. Så sådan en biodynamisk mælk kunne godt være en hø- og hornmælk. Og denne her, der hedder original, er faktisk den, som er mindst forarbejdet på det danske marked. Den kommer fra en gård, en biodynamisk gård. Den er ikke fedtreguleret, det vil sige, at den har naturlig fedtindhold, som svinger en lille smule hen over sæsonen omkring en 3,8-4,1%. Så det er en fyldig sødmælk, som kommer fra køer med horn. Og det er dejligt, at nogen specielt kan tåle den, som måske ellers har lidt problemer med at tåle mælk.